Velkommen til Vesthimmerlands Gymnasium og HF. Mit navn er Jette Rygaard, og jeg er rektor. Lige nu er gymnasiet helt tomt. Men vi vil rigtig gerne byde kommende elever og jeres forældre indenfor. Og vi håber, I vil kigge forbi, når engang vi får mulighed for at lukke dørene op fysisk igen. Indtil da, der ligger der på vores hjemmeside information om, hvilke studieretninger vi udbyder, hvilke fagpakker vi udbyder, og hvordan du skal søge gymnasiet. Der ligger også, både på hjemmesiden og på Facebook, små filmklip, hvor elever og lærere fortæller om fagene, og tidligere elever fortæller om, hvordan det er at være elev på gymnasiet. På Vesthimmerlands Gymnasium og HF udbyder vi en 3-årig STX-uddannelse og en 2-årig HF-uddannelse. Begge uddannelser er rettet mod videregående uddannelser, og det er boglige uddannelser. Afhængig af, hvilke fag man vælger i sin gymnasiale uddannelse, så er alle døre åbne til de videregående uddannelser. Det er uanset, om man kunne tænke sig at være tandlæge eller ingeniør, lærer, sygeplejerske, advokat, dyrlæge eller atomfysiker. Uddannelserne er undervisning og læring, og så er det selvfølgelig også karakterer. Jeg vil gerne understrege, at man skal overhovedet ikke være perfekt eller top-tunet for at gå på gymnasiet. Gymnasiet er et sted, hvor man skal lære noget nyt, og det betyder også, at man må have lov at lave fejl undervejs, mens man går her. Det er noget af det, der er opgaven, vi også skal træne i, så man er klar til de videregående uddannelser. På gymnasiet kan vi meget andet end undervisning og læring. Vi er også sport med masser af turneringer. Vi er musik, vi har vores eget band, og vi har faktisk Danmarks største gymnasiekor med op mod 70 elever. Vi har kunst, og vi har kultur, og vi har et meget, meget fint mediefagsmiljø, hvor eleverne selv producerer film. Så alt i alt er vi både almendannende og studieforberedende. Så hvorfor skal du vælge Vesthimmerlands Gymnasium og HF? Det skal du selvfølgelig, fordi vi har nogle knaldgode uddannelser. Vi har nogle rigtig fine idrætsfaciliteter med både en hal og en gymnastiksal. Vi har udendørs faciliteter med både kunstgræsbane og beachvolleybane og parkourbane. Vi er drøndygtige til naturvidenskab. Vi arbejder sammen med universiteterne, sådan at eleverne udover at være i de gode laboratorier, har de også mulighed for at have kontakt med forskere, der arbejder med naturvidenskab, og dermed kommer vi til at arbejde med aktuelle og samfundsrelevante problemer. Vi er også godt klar over, at unge mennesker kan have brug for støtte. Vi har arrangeret studieværksted i forlængelse af skoledagen, hvor elever hjælper hinanden, ældre elever hjælper yngre elever, og hvor der også er lærere til stede, så man kan komme i gang med sine lektier. Vi har lagt lektiestøttetimer ind i skemaet, sådan at læreren kan hjælpe i gang, når man har en hjemmeopgave. Og vi har både læsevejledere, der hjælper ordblinde elever, talvejledere, og så har vi en psykolog, som man har mulighed for at kontakte. Vi deltager i en hel masse andre aktiviteter også ud over skoletiden. Vi deltager i sprogcamps, olympiader og konkurrencer. Og så sender vi hvert år en gruppe elever til de nordjyske gymnasiers akademi. Hvert år får 2. G-elever og 2. HF-elever mulighed for at komme på studietur. Og hvis ellers ikke corona ligger verden ned, så har vi altså hvert år en meget, meget stor gruppe af elever, der rejser ud i verden. Sidst men ikke mindst, så har vi selvfølgelig nogle rigtig fine ungdomsfester. Det er lukkede fester, det er for vores elever, og det er i trygge omgivelser. Så hvis jeg skal samle op på det, så vil jeg sige, at gymnasiet i Vesthimmerland, det er stærke ungdomsuddannelser, vi udbyder. Det er spændende miljøer, både fagligt og socialt. Vi har nogle dygtige og inspirerende lærere, og så er der et klassefællesskab og et socialt fællesskab, der gør, at man får kammerater for resten af livet. Så sagt med andre ord, så er det uforglemmelige år. Men det er også krævende ungdomsuddannelser. Det er boglige ungdomsuddannelser. Det kræver disciplin og koncentration at gå her. Og der er lektier både til den daglige undervisning og som opgaveaflevering. På Vesthimmerlands Gymnasium er det sådan, at en god indsats giver et godt udbytte.